Jeg hedder Martin Schultz, jeg er 62 år, og jeg er journalist her på Lokalavisen på Djursland. Det har jeg været i næsten 10 år. Hej Martin, vi tænkte på noget. Hvordan uddanner man sig til journalist? Der er mange måder at blive journalist på. Den klassiske måde er at gå på Danmarks Journalisthøjskole, og der kan faktisk alle komme ind. Der er en optagelsesprøve, som man skal bestå, og den er svær, og der er mange, der søger. Men det er altså en mulighed for at gå den vej til journalistikken. Hvor meget får en journalist egentlig normalt i løn? Journalister får meget forskellige i løn. Nogle på de store medier, på fjernsyn og på de store aviser får gode, høje lønninger. Journalister i lokalpressen får nok sådan en mere almindelig løn. På niveau med skolelærer og den slags. Har du fået nogle arbejdsgoder? Her på Lokalavisen, der har vi en mobiltelefon, og vi har et kamera, som vi bruger, når vi skal ud og tage billeder. Samarbejder du godt med dine kollegaer? Vi er 4 journalister og en redaktør her på Lokalavisen, og vi arbejder tæt sammen. Vi sidder sammen dagligt, og selvom vi ligesom har hver vores avis at arbejde på, så bakker vi hinanden op, og vi hjælper hinanden. Hvad er det bedste, og hvad er det værste ved dit job? Det bedste ved mit job, det er, at jeg hver eneste dag får nye historier, og at jeg hver eneste dag kommer ud og møder mennesker, og at jeg faktisk selv kan vælge, hvem jeg vil snakke med, og hvad det er for nogle historier, jeg vil lave. Og det er klart, det er utroligt spændende hver eneste dag. Hvis jeg skal sige, om der er noget, der er værst, så er det måske, at vi næsten altid har utroligt travlt. Er det svært at finde job som journalist? Som almindelig klassisk journalist kan det godt være svært at finde arbejde i dag, fordi der bliver skåret meget ned på næsten alle aviser. Men der er jo mange andre opgaver, som i dag bliver løst af journalister. Farvel, og tak.